jeg slå blitzbær? Så skal jeg stå som skråt? Måske sådan gå lidt fremagtigt, det ved jeg ikke. Men er det ikke noget med, at du skal filme sådan på gang, og så filme herind? Jeg prøver at gå lidt mod. Det vil altså sige, at det klip, du så før, det var altså bare fuldkommen opsat. Og når det kommer til det første klip, så er der altså bare snak om et billede af et monster, som er blevet klippet ud og lagt hen over den her video, som har noget fedt lys fra det her lyn. Og så til det sidste klip med det her væsen med de mystiske lysende øjne, der er svaret så enkelt, som at det simpelthen bare er en ræv.